Hej venner, og velkommen til endnu en video. Jeg har samme sweater ting på som sidst. Men det er kun midlertidigt, så don't judge me. Det er sne udenfor, som I lige kunne se, der er meget sne, der bare ligger på jorden. Altså jeg kan ikke huske sidst, at jeg har bare set sne blive liggende på jorden. It's incredible. Jeg tænker, at vi lige skal have åbnet julekalenderne. Vi har den her. Hvor er nummer 2 her? Det er sådan en lille bold i dag. Her. Er I typer, der sådan lukker jeres julekalender igen, eller er I typer, der river lågen af? Skriv det sådan lidt om. Og så har vi så her, den åbnede jeg ikke fra i går. Så vi har her. Den lille skøjte på. Den lille skøjte. Sådan noget helt basic julekalender noget. Det smager altså bare godt. Nummer 2. Så har vi sådan en lille hestesko også. Og skal vi selvfølgelig også lige have lavet den her om. Hæt du tager. End December, bitches! Slukker lyset igen. Bare strøm her. Men det er blevet fucking dyrt. Men ja, jeg vil også lige have den her. Så skal lige prøve at se. Den i går smagte mega godt. Den fik jeg bare sådan lige random lige der, hvor jeg var på job. Prøv at se. Også fik jeg på toilet nu, kan jeg mærke. Bare sådan noget ingenting. Jeg elsker mint. Jeg ved, det er sådan en love-hate ting. I know it. Der er så mange, der hader mint. Men jeg elsker mint. Elsker mint. Nu vil jeg til at redigere. Så skal jeg gøre mig klar. Og skal på arbejde. Jeg har seriøst den her trøje på hele tiden, men jeg lever bare i den som lidt tøj også nu. Men det er det sidste dag. I promise myself, it's the last day I wear this sweater, okay? So don't judge. Men jeg har været på arbejde som promoter i dag. Og det var mega hyggeligt, men det var fandme koldt. Det var virkelig koldt. Jeg var nødt til at købe et sæt nye bukser, fordi jeg ikke havde nok undertøj. Altså sådan fra hofte ned på den måde undertøj. På den nederste del af min krop, tøj. Ja, yeah, you know. Jeg havde egentlig også tænkt over, at jeg skulle have mere end bare min leggings på. Men for en eller anden grund, da jeg gik ud af døren, der var bare sådan, nej, det er fint. Og så da jeg sad på bussen, var sådan, det kommer ikke til at være fint det her. Så gik jeg ud af bussen, bare fra mit stoppested af, og så ind til Bruns Galleri, der var sådan, this is not fine. Så jeg nødt til at gå ind i H&M og så lige købe et par bukser. De var heldigvis kun sådan lidt over 100 kroner, 130 eller sådan noget. Fordi det er virkelig ikke, altså de er lidt for store til, at jeg bare sådan kan have dem på, synes jeg. Ja, de er ikke så flatterende heller, but it's fine. Jeg laver noget aftensmad nu, og så er der redigeret en video. Jeg laver den her mav, jeg tror som man siger det, græskarsuppe. Men den er lidt kedelig for sig selv. Så det jeg gør er, at jeg plejer at tilsætte nogle kødboller og melboller. Så nogle nudler eller noget ris. Eller sådan, fuck det gjorde ondt af holdet. Føles sådan, det bed mig-agtigt. Lige så snart det bare smeltede en smule, så putter jeg så de andre ting i, og så lader jeg det sidde i sådan 15-20 minutter. Det kunne jeg på. Jo, jeg tror bare, jeg tilsætter nogle ris. Det kan godt være, jeg skal koge det ved siden af, skal jeg det? Men i hvert fald, så har det været en eventfuld dag. Jeg har bare ikke rigtig kunne få vlogget så meget, fordi at det var ude hele dagen. Og i morgen, og i overmorgen, skal jeg bare lige til eksamen. Og i morgen åbner der et ny Aldi i mit område. Så jeg tænker, at vi tager derned og så lige handler lidt. Bare for sådan at udforske, vi kan gå ned i deres bageriafdeling og få noget morgenmad. Jeg har nemlig ikke så meget mad sådan overhovedet. Men det bliver bare så rart at have noget, der er så tæt på mig. Fordi jeg skal virkelig ikke så langt overhovedet nu for at sådan handle. Jeg skal ikke op ad nogle bakker eller noget som helst. Og hvis jeg glemmer et eller andet, bare lige derned og så handle, og så vil jeg igen. Det der med, at jeg også slipper for en bak mentalt, det er ikke fordi, at bakken er særlig slem overhovedet. Sådan overhovedet i forhold til, at jeg har været vant til i sådan en Lemvig. Men det er stadigvæk en bak. Så op i mit hoved, der er sådan lidt, det magter jeg ikke. Jeg er ikke dårlig. Når jeg går op og træne, så er jeg dårlig. Hvis jeg ikke sådan bevidst går ud, jeg skal have noget motion, og jeg skal have et eller andet for hovedet eller sådan noget, så er jeg dårlig. Når det gælder handlemuligheder, sådan nogle ting, jeg kan ikke lige komme på flere eksempler, men når det gælder sådan nogle ting, skal det helst være så tæt på mig som muligt. Og det skal være nemt. Det er det, vi gør i morgen, som anden del af den her vlog. Hvis I ikke har set sidste vlog, så snakker jeg faktisk sådan igennem følelsesting, sådan noget med at føle meget og så videre, og hvordan at jeg er som person, og hvad jeg sådan synes er lidt synd nogle gange, når folk bare antager omkring mig. Jeg snakker lidt omkring sådan nogle ting, og hvis jeg har lyst til at høre sådan en snak, så må I gerne se den anden vlog. Der er selvfølgelig også bare vlog i det, det er ikke kun en snak. Jeg har også bare spist pastelslik, som jeg blandede i går. Jeg tror faktisk, jeg ender med at vlogge hver dag, men jeg uploader bare ikke hver dag, så det bliver sådan en vlogmas på min egen måde. Filmer jeg bare, hvad jeg sådan kan nå. Eksamensmæssigt, der skal jeg sådan virkelig bare have læst op på alt, jeg mangler. Og det er de ting, jeg helst vil undgå at læse om, men også dem, jeg sådan har mest brug for at læse om, så. Men jeg ved også, lige så snart jeg kommer ind i det, og får sat mig ind i det, og begynder, så skal det nok gå, og så skal jeg faktisk nok også synes, at det er interessant. Men det er bare lige det der med at få sig selv i gang. Jeg skal også have min vitaminpiller. Men ja, lad os tage noget. Jeg har ikke blandet min saffran. Mit hoved er virkelig sådan over det hele lige nu. Skål.
Jeg sætter mig ned og hygger mig lidt igen, og så hygger det her så. Jeg skal virkelig lige finde ud af, hvad jeg gør med risen, om jeg bare skal putte noget i, eller om det er sådan, I don't know. Om jeg sådan, ja, skal lave det ved siden af. Godmorgen. Det er næste dag. Jeg har fået pakker fra Bollelabag. Jeg har bestilt nogle nye ting, som jeg sådan havde brug for. Og så var der en lille pakke, som var hemmelig, som var den her, tror jeg. Den ved jeg ikke, hvad er. Yay! Ej, jeg har også bestilt det her selv. Bollelabag var kommet ud med en ny version af deres protein marzipan med peanuts og karamel i. Det ser sådan her ud. Den lød bare super lækker. Og vi plejer at modtage det sådan før det udkommer, så jeg tænkte sådan, ej, okay, den er udkommet. Så jeg bestiller det bare selv, fordi jeg vil virkelig gerne prøve den her. Det er nemlig ikke alting, vi sådan modtager, når det er. Det gør vi så alligevel, vi modtog den. Nu har jeg to kasser. Prøv at se, skal prøve at åbne. Det er så perfekt til jul. Jeg synes deres protein marzipan, altså deres originale, den smager lige så godt som Anton Bær eller sådan noget, hvis ikke bedre. Og sådan, det er legit ikke en løgn. Nu har jeg så ikke lige smagt dem her. Men deres originale smager bare så effing godt. Så har vi så det, jeg bestiller selv. Prøv lige at se. Vi har en original protein marzipan. Fuck, jeg har så meget protein marzipan nu. Og så har vi den der nye version. Så jeg har to af de nye og så en af de gamle. Jeg har nogle flere energidrikke, fordi at jeg er obsessed. Så har vi Diet Meal Bar Salted Caramel, fordi jeg har ikke smagt den her nemlig. Og jeg vil sindssygt gerne smage den, fordi deres Diet Meal Bar med chocolate chip var så god. Hvis det er samme konsistens-agtigt, så tror jeg også bare, at den her den er ekstremt god. Så den har vi selv. Har jeg så bestilt noget nyt peanut butter, fordi at mit var blevet en smule for gammel. Og jeg vil gerne begynde at spise meget mere af det. Og også bare lave sådan en peanut butter sauce og sådan noget til, når jeg laver kylling ting. Den sidste ting, jeg bestilte, var bare en hel kasse af deres energidrikke. Så jeg skal i hvert fald have en nu. Skål. Shit, det er lækkert. Normalt der drikker jeg bare for det meste de blå, så med energidrik smag. Men jeg har også bestilt sådan to lemon lime. Det er fordi, at man faktisk godt kan bestille bare en enkelt af dem. Så hvis jeg også tager på at smage dem, så kan jeg bare bestille en enkelt. Og det synes, de er så gode. Jeg på Black Friday, der var der også en masse til sport faktisk, omkring hvad min favoritting var osv. Og der er det 100%, hvis det sådan skulle være to ting. Deres waffle and pancake mix og deres energidrikke. Som I kan se, der er også rigtig meget andet, som jeg elsker. Også deres allerede lavede protein shakes. Eller hvad? Det er dejligt at få en masse opfyldt. Jeg skal også sidde og hente lidt sådan noget morgenmad. Det er alle det, som jeg snakkede om i går. Men jeg skal lige have puttet det her væk først. Jeg ser sær ud sådan lige nu. Men det var faktisk fint nok derinde. Der var mange muligheder. Jeg tænker, det er sådan en lang tid siden jeg har handlet i en Aldi. Så det er mega dejligt, at det er sådan lige 5 minutter væk. Men der var fandme mange mennesker derinde. Lige pt. Sådan helt ekstremt mange. Så jeg fik bare lige det, jeg skulle have til morgenmad. Og så må jeg handle lidt på et andet tidspunkt til noget andet. Fordi det kunne jeg ikke lige overskue. Ja, men nu skal jeg hjem. Og skal vi have noget at spise. Så skal jeg i bad. Og så begynder vi så at læse til eksamen. Men jeg vil gerne føle mig sådan helt veloplagt til det. Så jeg skal virkelig bade, fordi jeg føler mig lidt klam lige nu. Mit hår skal bare vaskes. Yes. Nedadgående vinkel lige nu. Vi har magt, at jeg kan sætte på den store tripper. Jeg skal i hvert fald have noget at spise nu. Jeg har købt et rundstykker. De virker til at være super gode. Købt noget mere pottechokolade, fordi rundstykker, det spiser jeg søst aldrig med noget savory. Jeg skal have sweet til. Skal jeg bare. Og så har jeg købt mere Nutella. Mit blod er Nutella. Og så har jeg så nogle julesnacks. Nå, men du har vist det. Ja, yeah, it's just a nice time. Der er også nogle gode tilbud på det her Nutella og på chokoladen, så... Jeg vil også købe noget mere set. Opvaskeren er også i gang, så man skal have tømme på et tidspunkt og så videre, men det, vi tager lige en ting ad gangen. Jeg vil bare chill og så spise, og så skal jeg seriøst bare i bad. Det mener jeg ikke. Jeg føler mig så ulækker, at det er helt sindssygt, og jeg gider ikke at sådan sidde og være mega klam, når jeg sidder og skriver eksamen. Så jeg skal bare ind og have et godt og grundigt bad. I ved, jeg laver de der checks nogle gange. Lige under armen. Det tør jeg ikke engang gøre lige nu. Så slemt er det. Fordi jeg ved, det er slemt. Jeg behøver ikke engang tjekke det. I'm a disgusting human being. Men ja. Jeg har to birkes her, og så har jeg så en croissant. But I hardly eat it with anything. Det er bare en snack, så... I kan lige komme hernede. Vi skal også have åbnet min juleklænder. Men jeg har min vitaminpiller. D-vitamin og en C-vitamin. Min favorit ting at gøre, er det der. En helt ny Nutella.
En helt ny Nutella. Det er der intet bedre end. Okay, den er lidt hård, den her. Why is it so hard? Er det virkelig hårdt? Fuck, hvor mærkeligt. Så skal vi... Så har vi pille 1. Og det var så pille 2. Jeg tænker lige, at vi kan åbne julekalenderen nu. Det er nummer 3. Det er sådan en lille snifnyk. Det er sådan en lille snifnyk. Nu lukker vi den fint igen. Så har vi sådan den her. Det er en lang en igen i dag. Seriøst. I love this. Jeg er ikke engang rigtig kommet i gang med eksamen endnu. Ej, det er sådan en lille, jul eller sådan en luftballon-agtig lignende ting. Ej, hvor sjovt. Men nej, jeg er ikke kommet sådan rigtig i gang med eksamen endnu, fordi jeg bare har sat og sådan skrevet med en masse af jer omkring nogle ting, jeg snakker om på Instagram. Det er ikke noget, jeg vil bringe over på vloggen, fordi det magter jeg ikke. Jeg vil sige, at vi følger med omkring mange ting og mange af mine holdninger osv., så kan I følge med på Instagram. Og heldigvis er der rigtig mange af jer, som også deler det, men jeg værdsætter også dem, som sådan er lidt uenige og som prøver at skrive til mig omkring nogle ting, fordi det er en sund diskussion at have. Og jeg går virkelig op i, at alle skal have sin plads til at have sin holdning, og så må man gerne være uenig, hvis det er det. Man må gerne stille spørgsmålstegn ved min holdning og sådan noget. Men så længe at jeg føler, at jeg har plads til at have den, det er så det eneste, der sådan betyder noget. Og lige nu der føler jeg, at der er et aspekt i verden, hvor at det er meget farligt. Og der er meget censur omkring at have en vis holdning til noget. Og det er ikke særlig godt i mit perspektiv. Det har jeg bare brugt rigtig meget min morgen på. Men jeg skal virkelig i gang med eksamen nu. Og det er bare en masse læsning, fordi jeg har jo lavet min disposition. Så det er mere det der med at sådan virkelig læse ting igennem og forstå mere og så videre, så jeg bare kan være 100% klar til alle mulige slags spørgsmål, der bliver stillet min vej til eksamen. Og ja, jeg begynder at være sådan lidt nervøs, men... Jeg læser sådan ting, sådan psykologisk ting, omkring at excitement og nervositet minder så meget om hinanden, at hvis man bare siger, at man er excited, så kan man bilde sig selv ind, at det bare er excitement, og så går ting normalt også bedre. Det er det, jeg siger til mig selv. Jeg er mega excited for min eksamen, og det skal nok gå pissegodt. Jeg kommer til at hygge mig med min eksamenslæsning, selvom at jeg også er lidt distraheret. Men det kan man altid være. Jeg prøver at øve min disciplin i at stadigvæk gøre ting, bare fordi at jeg har andet i hovedet. Så jeg prøver at lægge det andet lidt til side. Jeg har sat min telefon på forstyr 1, og så har jeg bare læst rigtig meget. Jeg skal læse igennem min SAMF-bog, og så skriver jeg nogle noter til det. Så det er rigtig meget omkring økonomien i Kina og det politiske system. Og der er bare så mange fucked ting. Altså, ja, det er bare sindssygt. Det er også bare spændende, fordi man sådan skal have en dialog i eksamen omkring, hvorfor det er, at kommunistpartiet kan blive med at sidde. Det har selvfølgelig også en masse at gøre med nationalisme. Og også bare den historie, Kina har været igennem, fordi de har ikke noget bedre at sætte det op mod, for det første. Og så også bare det økonomiske, fordi at deres BNP er bare røget i vejret, og fattigdommen er gået meget ned ad bakke. Den er røget fra 66,3% til 0,5% henover 30 år eller sådan noget. Og det er også bare virkelig, virkelig sindssygt. Og det er også det, at folk sådan... er virkelig glade for, og så hænger det op på kommunistpartiet, at det ligesom er deres skyld, og det måske ikke ville kunne være sket på nogen andre måder. Og fordi man så har en national stolthed omkring, endelig at være på verdenskortet, og måske også altså være tæt på at være en supermagt, så bliver man ligesom ved med at støtte partiet. Så der er meget andet i det. Virkelig meget andet. Men jeg gider ikke kede jer, fordi sådan, det er bare noget, jeg synes er virkelig spændende sådan endnu, og virkelig, du ved, deep diver i og sådan noget ting. Men det er ikke derfor, I sådan ser med for at høre om Kinas historie. Ja, jeg glæder mig bare vanvittigt meget til at få det overstået, og så vide, hvad jeg sådan kommer ud med af karakterer. Men også bare sådan endnu en øvelse i mine eksamens- og præstationsangst, fordi jeg har virkelig arbejdet meget på den det seneste år. Jeg har været til kurser og så videre, og jeg føler, at det er blevet meget bedre. Meget af det er også, hvordan man sådan snakker til sig selv, og hvordan man bearbejder de følelser, der sådan kommer op i forhold til det. Og så også, at jeg faktisk er velforberedt til det, og ikke bare sådan læser kun op og sådan half-asser det halvdelen af tiden, og kunne læse op, du ved, sådan de sidste par dage. Så dagen før min eksamen, altså på søndag, der læser jeg slet ikke noget overhovedet. Det var også et råd til det. At 24-48 timer før, der burde jeg bare sådan lade det ligge og slet ikke røre ved det, fordi så skal man bare stole på, at man har nok styr på det. Virkelig. Jeg synes, mine hænder og mine læber, wow, jeg ødelagde lige låget lidt. At de bare er mega tørre for tiden. Jeg hader at være tør i min hud. It's just not a good feeling. Okay, jeg skal til derpå. Jeg har virkelig set, om det virker altså virkelig meget. Nå jo, der var en af jer, der egentlig spurgte, hvad det var, jeg brugte. Det er Revital Lash Cosmetics. Den er lidt dyr, men den varer i god tid, synes jeg. Jeg tror, hvis man bruger det hver eneste dag, så er det måske til 3-4 måneder, hvis jeg husker rigtigt. R-E-V-I-T-A-L-A-S-H. Nå, nu er jeg gået tilbage til list. Boats and kitty cats too.
jeg sidder jo dybt begravet i det her, og som eneste gang, jeg går ned i det. De eneste ting, der bare kører igennem mit hoved, er bare sådan, jeg hader mennesker, jeg hader mennesker, jeg hader verden, jeg hader verden. Hvorfor er det sådan her? Sådan, det er bare sindssygt, at sådan, det kan ske nu, og at det kan være så polariserende i forhold til, hvordan vi har det. Men på samme tid, så er der også bare mange ting lige nu, der sådan er vildt bekymrende. For eksempel, hvor meget censur der er i Kina. Altså, det er på et helt ekstremt niveau. Men der er blevet skrevet bøger og vedlagt sådan forskellige statistikker og papirer, alle mulige professionelle, omkring hvilken censur der er, også bare omkring sådan farvede mennesker på bare Google. Og sådan, der er virkelig mange beviser på det. Jeg så sådan en liste af bøger også fra TikTok, som man sådan kunne læse, hvor de også gennemgik, hvad det var, og gennemgik nogle af billederne deri og sådan noget. Og sådan, det er bare sindssygt. Der var så mange ting, man sådan ikke tænker over, fordi at det, man bare er vant til det. Og sådan de søgeting, når man for eksempel googler et eller andet ind, så kommer der nogle forslag til dig, hvad man som vil søge efter. Og det er ikke ud fra, hvad du gerne vil søge efter. Det er lavet ud fra også, hvad Google gerne vil have, at du skal søge efter. Og sådan på den front. Og sådan også bare sådan sur på så mange andre måder, og der kommer nye retningslinjer omkring ting. Jeg hader bare verden. Jeg hader verden, jeg hader verden, jeg hader verden. Jeg kan ikke forstå, hvorfor det sådan skal være sådan, og hvorfor det skal være så svært. Altså, jeg ved godt, at vi alle har forskellige holdninger og forskellige værdier. Og vi har forskellige synspunkter af, hvordan vi sådan skal leve. Men hvorfor har man så ofte et dybtliggende krav til, hvordan andre mennesker sådan skal leve? Selvfølgelig er det godt, at vi har en lovgivning også, der sådan siger, at de her ting må du ikke, fordi det er bare, altså det er direkte syge hovedet-agtigt. Men sådan selv ting, der ikke er det, bliver lavet til at være det, hvis det går imod en ideologi. Og sådan, det er bare sket så mange gange igennem historien. Alle lande. Jeg er virkelig glad for, at vi er nået så langt, som vi er. Men der skal bare heller ingenting til for at ødelægge det. Og for at gå tilbage i tiden. Og sådan, det skal vi bare ikke lade ske. Og det er bare så vigtigt, at man bruger sin stemme på hver anden måde, man har lyst til. Og at man står op for det, man tror på. Det synes jeg i hvert fald er vigtigt. Og sådan, jeg vil bare ønske, at man havde mere ret til bare at være menneske og danne sit eget liv, og man ikke havde så meget lyst til at skulle kontrollere alle. Men det er også bare fucking svært, fordi at alles version af hvad der så skal styres, og hvad der sådan skal være lov og sådan noget, det kan godt se forskelligt ud. Og selvfølgelig har man en grundlæggende ting, hvor at størstedelen af mennesker er enige i det. Men det kommer også an på vores kultur og hvad vi er opvokset i, og hvad vi er blevet fortalt igennem livet og noget, fordi vores sociale arv bestemmer også virkelig vores trosretning. Altså, der er bare meget. Altså, sociale arv er jo heller ikke kun familiemæssigt, det er også samfundsmæssigt. Det er i hvert fald mit synspunkt på det. That's my opinion! Altså, det er bare vanvittigt. Jeg synes, der er så mange ting, jeg kan bare. Nogle gange, når jeg sådan sidder og læser igennem de her ting, så var sådan, how can this happen? Hvordan er det her rigtigt? Og jeg er bare mindblown. Og sådan, jeg ved godt, det er mega upopulære ting at sådan snakke omkring ting, som faktisk sker ud i verden, og ikke bare sådan være positiv og være sådan lidt glossy henover ting, men det er også bare vigtigt at sådan være informeret. Fordi jo mere informeret man er, og nogle mere farvede billeder man har af verden, nu bedre beslutninger kan man også tage for sig selv. Og når man er informeret om beslutningen, kan man tage. Og det er vigtigt at være kritisk. Og så finder man selv ud af, hvilken retning at det sådan skal gå i. Og igen, som jeg også sagde tidligere, det er så okay at være uenig med hinanden og sådan noget. Men vi skal bare også respektere den uenighed. Og for mig, der handler det overhovedet ikke om at sådan skulle ændre nogens holdning eller noget som helst overhovedet. Jeg synes bare, at det er vigtigt, at vi sådan står op for os selv lige meget hvad, og vi sådan tror på. I mit perspektiv, der skal det bare heller ikke gå ud over andre. Sådan, hvis det ikke har en negativ effekt på andre, så er det ligesom whatever. Men så er det også bare sådan, det kan man også diskutere. Det er bare så farvet, og det er så fucking kompliceret. Jeg kan godt forstå også, selvom at jeg ikke kan forstå, hvordan verden kan være sådan, så kan jeg også godt forstå det, fordi alting er bare så kompliceret, og det er virkelig, virkelig, virkelig svært at nå til enighed om ting, og det er også derfor, at sådan mennesker i det hele taget verden over er så forskellige, og det ser så forskelligt ud, men det er bare, det gør mig direkte ked af det, og sådan sidde og læse omkring, hvordan mennesker bliver behandlet. Not gonna cry, not gonna. Det gør mig bare fucking ked af det, og det gør mig rasende af helvede til, at det sådan kan ske. Ja. For fuck sake, altså. Nå, jeg skal tilbage til at læse, men ja. Og husk at sådan bruge jeres stemme, lige meget hvilken form for måde det er, at I sådan vil bruge det på. Om det bare er i jeres
egen privatliv, at I snakker mere op for jer selv og sådan siger fra til mennesker, selvom at det er svært, eller om det er i større omfang, sådan samfundsmæssigt og statsmæssigt, og sådan bare stå op for jer selv, fordi det er sådan, at ting sker. Det er sådan, at revolutioner sker, og det er sådan, at ting bliver bedre. Så ja. Ingen stemme for Lille Inder. Og der er altid nogen, der er enige med dig derude. Du skal bare finde dem. Det kan godt være, du ikke er omringet af dem lige nu. Du kan altid finde nogen, og du er aldrig nogensinde alene. Okay? Magic in the air, something is waiting for me. Det er at åbne den her. Man kan ikke købe den mere eller noget, men sådan, jeg tænkte, at jeg ville åbne, så jeg måske sådan til næste år kunne se, hvad der er i sådan nogle her. Så vi skal åbne dag nummer 1. Og det er en Winter Magic Massage Oil. Lad os se her. Der er 4 olier i. Dag nummer 1. Nummer 2. Hvis jeg kan finde ud af det her. Jeg har sagt til dem, fordi det var ikke sådan tyst, der lavede den, det er sådan Satisfyer. Og der har jeg sådan et forslag ind til, at der skal være instrukser med, fordi sådan nogle ting her aner jeg ikke. Står der noget? Så der er nogle ting, der er sådan lidt weird, men er der nogen, der kan sige mig, hvad det her er? Der er sådan en, og så er der sådan 3 ringe. I don't know what this is. Lige nu der dater jeg ikke sådan rigtigt. Jeg har ikke været sammen med nogen i 1,5 år eller sådan noget. Ja, måske engang, når jeg begynder at date lidt igen, så kan jeg spørge, om nogen ved, hvad det er. Jeg putter den tilbage sådan her i, så den ikke bliver væk. Så har vi nummer 3. Og det er en af dem, som jeg egentlig har åbnet, men det er sådan en lille energetic teaser. Der er ligesom også sådan erotic languages, ligesom der er love languages. Og der er sådan berøring på den måde, sådan meget mild berøring, men også hård berøring. En ting. Og der er det så sådan meget mild berøring over kroppen, bare sådan lige så stille på, og sådan det kilder og sådan noget mega dejligt. Det er det hele tiden. Jeg har lagt ind i sengen siden lidt over 4. Jeg er bare så træt. Altså det her daylight savings, eller hvor det bliver så mørkt så tidligt. Mit hoved kan ikke kapere det ordentligt. Jeg er så træt. Sker det, at jeg bare ligger sådan inde i sengen, og så bare lyst til at falde i søvn, når klokken er 6? Like sådan, what the fuck? Jeg er så træt. Og sådan vejret udenfor os, altså nu er det bare gået tilbage til at regne igen, og sådan en er næsten væk. Jeg kan ikke finde ud af det, altså man har ikke lyst til at gå ud. Fuck, det er en lang besked, jeg skal læse. Man har ikke lyst til at gå ud og lave noget. Det er, ja, det er bare realiteten, you know? Jeg har lovet mig selv at sådan vlogge realiteten af ting, og så også bare sådan være low-key. Og at jeg ikke skal sådan putte en persona på, eller lave sådan alt muligt, hvis jeg ikke er i det humør. Og det er faktisk sjældent, at jeg sådan er deroppe. Jeg er mere bare sådan chill, low-key væsen i det hele taget. Især sådan lige pt, at jeg bliver så hurtigt træt. Jeg tror bare, det er sådan generelt ting. Er det ikke med mennesker? Trætheden i de her måneder. Jeg opdaterer, når det sker lidt mere spændende, men nu har jeg i hvert fald fået åbnet lidt lover i det der. Der er gået lidt tid. Jeg har fået en pakke. Ja, i den sidste vlog, der sagde jeg, at jeg havde bestilt en masse på Cyber Monday. Oh my god, det er blødt! Look how cute this is! Ripped material. You know, skal vi ikke prøve dem? Let's do this. Let's make a try on. Let's make a little try on, you know? Jeg er ikke så god til, når det strammer herovre, hvilket den gør en lille smule. Ærmerne på det er mega cute. Jeg kan godt lide, hvordan det sådan sidder til. Det er very pretty. Man skal bare have en neutral BH på indenunder. Den strammer godt nok lidt herom, så den skal jeg lige overveje. Det næste trøje, vi har, er også en lang ende. Rigtig, rigtig flot. Kan man egentlig aflevere Vomoda ting nede i butikken, hvis det er købt online? Oh my god, seriøst, alt det her er mega rart at have på. So cute! Mega rart at have på. Prøv at putte den ned i buksen. I love it! Det her, det er også sådan lidt high neck, men det strammer ikke på samme måde, som den anden gjorde. Så det er jeg sådan lidt mere fan af. Jeg kan virkelig, altså jeg er så sart, også hvis det sådan er for stramt her omkring, jeg får det så dårligt. Jeg elsker også farven. Så har vi den ene farve i den trøje, som jeg allerede havde. Jeg vil bare bestille 3 nye farver af, med sådan prikker nedad. Jeg prøver bare en af dem.
Jeg vil ikke lige prøve alle sammen. Det kan I bare se ved. Jeg tror, det er den samme trøje som den her, bare i gul. Ja, det er så. Oh, beautiful. Vi prøver beautiful. I love it. Virkelig lækker farve. Virkelig dejlig sådan vinter- og efterårsfarve. Så har vi lidt mere mørk lilla farve, sådan rødvinsagtig. Også med dem der nedad. Og det er farve nummer 2. Så har vi sådan den sidste farve, knapperne nedad der, og den kan jeg lige prøve. Så er der også lidt forskellige farver, der er blevet prøvet. De er virkelig kolde alle sammen. Ham på snor, man kom altså også lidt sent. Klokken er sådan 7. Den hvide, de er sådan en lille smule gennemsigtig. Det er ikke meget. Så lige så snart jeg får en neutral BH på, som jeg har inde i klædeskabet, så tror jeg, at det er 100% ok. Men jeg elsker den. Jeg elsker det der. Og det gør mig ikke noget. Men sådan, hvis I gerne vil købe det og have overvejet det, så bare lige have det der i mente, at det er en lille smule gennemsigtig. Men jeg synes ikke, at det er sådan, du ved. Det gør mig ikke så meget, så længe jeg har en anden farve-BH på. Så kommer det spændende. Jeg har bestilt nogle nye jeans, og jeans og mig, det er så svært at finde jeans, der passer. Så jeg håber lidt. Det føles faktisk som om, at der er sådan en god stræk i os. Så skal vi ikke lige bukserne af. Åh, det er så koldt, mand. Ej, hvor er det koldt. Okay. Ej, jeg tror faktisk, jeg kan passe dem. Jeg tror, jeg kan passe dem. I am in heaven. Ej, hvor er jeg lykkelig. Prøv at tage noget af her. Så I sådan kan se ordentligt, der er sådan nogle ripped ting på os hernede af. De sidder mega godt. De er en lille smule løs herop. En lille smule, men sådan, det gør mig ikke noget. Og så hvis jeg lige tager et bælte på, så skal den sgu nok gå. Og det er ikke så løst, at det sådan er alt for slemt. Jeg synes, de er virkelig behagelige. Hvis jeg havde fået en størrelse mindre, så tror jeg, at det ville være sådan lidt for stram. Og sådan, det skal også være plads til, at jeg sådan kan have en fuld baby. Når jeg sådan har været ude at spise. Oh my god, jeg er glad. Jeg er virkelig glad. Sidste ting er nogle lidt løse sorte bukser, som har sådan ripped detalje op i toppen. Sådan der, så kan I se det ordentligt. Jeg tænker lidt, at jeg også prøver det med en anden trøje. Bare sådan, at vi lige kan lave nogle outfits, you know? So pretty! Jeg elsker det. Og så med de her jeans også. Kan man sgu godt. Det kan man sgu godt. Jeg tror, jeg vil ned i H&M, fordi de har faktisk nogle billige, der hedder det, bælter. Så jeg tror, jeg tager derned og så lige får et bælte, der er sort, fordi lige nu har jeg kun et, der er brun, og det er sådan en meget speciel form for brun. Så det passer ikke lige til alt. Nu prøver vi lige de her sorte bukser her. Og hvis der er noget med størrelsen, så gør jeg bare noget og bytter det til en anden størrelse. Men jeg tror faktisk godt, det kan passe det. Det føles godt. Det føles rigtig godt. Jeg prøver mit bedste. Kan I se? Virkelig flot. De sidder rigtig godt herovre. De er ikke for løse. De sidder dejligt omkring benene. Synes jeg. Skal vi lige prøve at gå ind sådan. Prøv lige at gå ind på badeværelsen. Jeg synes, at de sidder super behageligt. Og sådan. Altså, jeg har jo lidt, og sådan jeg er også oppustet nu. Men jeg har jo en lille mave. That is what it is, så det er også bare rart og sådan. Fordi jeg ser ikke sådan der ud. Jeg ser sådan der. Så de strammer ikke alt for meget herovre, hvilket er super rart. Og jeg kan stoppe en trøje ned. Uden at det sådan ser alt for grimt ud. Jeg synes, min røv ser god ud. Og så hernede. Ej, jeg prøver at sætte lidt længere ned. De er en lille smule sådan flared. De er ikke alt for tæt siddende. De sådan går lidt ud. Kan I se det? Jeg håber, I kan se det. Kan I se det? Det er bare mig, når jeg står sådan her, sådan almindelig. Det kan godt være, at jeg sådan lige skal lidt for det. Det er en lidt bedre vinkel, i stedet for sådan op fra. I like it. I like it a lot. Oh my god, okay. Fedt. Jeg tror, sådan det eneste, jeg gider bytte, faktisk er den hvide der. Fordi jeg kan lide begge bukser. It's pretty nice. Jeg er virkelig glad for de her bukser, seriøst, at jeg kan passe dem. Og jeg kan godt være en lille smule bekymret om faktisk, når det er, at jeg har dem på et par gange, og de bliver vasket, de så bliver mere løse end det her. Så noget af mig kunne godt tænke mig ikke at vaske dem eller noget som helst lige nu. Og så gå ned og prøve en anden størrelse, og så se, om det gør en forskel, og om det bliver for stramt. Og hvis det ikke gør det, så vil jeg gerne have en medium, fordi lige nu der, det har en large. Længden er 32, så det er mine ben. I'm a little woman, okay? Der er i hvert fald en masse, jeg beholder. Men jeg elsker de her farver. Det vil jeg prøve at sådan gøre bedre, fordi jeg bare går rundt i sådan afslapningstøj og gymtøj. Konstant og hele tiden. Men nu kan jeg faktisk se cute ud. Med lidt anderledes tøj. Og sådan, jeg har nogle bukser, der også minder lidt om de her. Men de er ikke helt ens, sådan overhovedet.
Og det her, det var så den, jeg sådan skulle bytte, tror jeg. Men det er sådan lidt ærgerligt, fordi den er virkelig blød, og sådan stoffet er så rart. Det, altså, jeg kan slet ikke beskrive det. Det der med, at det sidder så stramt herovre, det kan jeg bare ikke. Jeg må lige få vasket det her tøj. Smid det i vasketøjskurven. Og så har jeg lige nogle bukser, ikke bukser, så har jeg lige nogle sko, jeg venter på også, som jeg bestilte. Men de er ikke kommet endnu. Jeg tror faktisk, de kommer i næste uge. Og stay tuned for that. Men prøv lige at se de her flotte farver. I'm so happy. Slukker lige, fordi mine øjne lige nu. Det dur bare ikke. Jeg tænker faktisk, at jeg bare vil afslutte vloggen nu, fordi den er blevet virkelig, virkelig lang. Men jeg håber, at I er nødt til at sidde med. Og I kunne bruge min lille snak til noget. Jeg snakker som regel meget mere faktisk. Jeg tænker lidt, at det også kunne være spændende at tage et eller andet emne op hver dag. Og så bare lige snakke en lille smule om. Eller ikke hver dag, men sådan hver vlog. Måske bare sådan også læse nogle quotes op, som jeg engang gjorde rigtig meget. Og så snakke omkring de tanker, jeg så får med det. Det var super hyggeligt. Og ja, men for nu, tusind tak fordi I så med. Og så ses vi meget snart igen. Husk at følge med på Instagram. Husk at like den her video. Og så selvfølgelig husk at subscribe til kanalen. Jeg følte ikke lige, at udtale det korrekt, men... I love you guys so much. Jeg håber, I har en mega dejlig december indtil videre.